der gør mig rigtig glad, det er, at jeg har venner i skolen, som der forstår mig. Det er det eneste næsten, der gør mig glad. Så er der også min familie, der gør mig glad. Jamen det, der gør mig rigtig glad, er mine venner, fordi jeg kan støtte mig op af dem, og de er gode at have ved siden af sig, hvis der endelig skulle gå noget galt, og så er de gode at være sammen med. Så hvis jeg er ked af det, så kan jeg få en ven på besøg, eller køre hjem til en ven, og så er jeg glad igen. Det gør mig glad at joke med vennerne, at lave sjov med dem, og komme med sådan nogle sjove kommentarer. Jeg er lidt af, hvad man kan kalde klassens klumpedumpe. Så jeg kommer lidt tit til skade. Hvis nu at min mor gerne vil spille et rigtig sjovt spil med mig, eller hvis jeg får en gave, eller hvis der er, en, der vil være ven med mig. Jeg har nemlig ikke særlig mange venner. Men jeg prøver at få flere. Det går faktisk bedre.